Velkommen tilbage til husrenoveringen. I dag så er det jo del 4, og vi skal se, om vi kan få noget og lagt fliser, få malet og så videre og så videre. Så følg med i videoen for at se, hvor langt vi når i dag. Det I egentlig lige ser mig lave her, det er egentlig bare at få fået dampspærren og så få klippet den helt tæt op ved forskallingsbrædderne, så det er helt tæt isoleret. Og så er det jo egentlig bare nogle rettelser af spartel. Den så som udgangspunkt super fin ud, men der var lige nogle huller, hvor man kunne se hjørneprofilen rundt i vinduet og i døren. Noget jeg så ikke fik optaget, det er mig, som havde fået lavet den her rille til stikkontakten. Jeg tænkte lige, der skulle være en mere, for der var ikke rigtig noget strøm, der hvor bordpladen så kommer til at være. Og jeg lægger lige et nyt lag spartel til venstre i rummet. Og det er jo simpelthen fordi, jeg har lavet en lidt tosset fejl, og ikke lagt mærke til, at der ikke er et højskab, som jeg faktisk havde troet, vi havde bestilt. Men det er jo så lang tid siden, så det har jeg jo bare glemt. Og nu er det jo egentlig bare tid til at få lagt vådrumssikring med bånd rundt langs det hele, kan man sige. Første lag og rundt om vandrørene og så videre. Så går vi jo til mit yndlingsarbejde, som I måske ved nogle af jer. Det er egentlig at få rettet forskallingsbrædderne af. Og det gik heldigvis meget bedre den her gang. Men til sidst så blev det lidt noget hø. Og så tænkte jeg får lige laseren frem. Og så gør jeg det egentlig bare med den. Og det fungerede verdensklasse. Så det skal jeg i hvert fald huske til en anden gang. Og nu er det egentlig bare lidt slipning af det spartellag, jeg fik lagt sidst, der var tørret. Støvsugning, og så er det jo bare i gang med at få lagt anden lags vådrumssikring, som man jo skal i dag. Og egentlig bare for en sikkerheds skyld, så ligger jeg bare lidt net i de her samlinger, fordi fliserne kommer måske til at gå lidt højere op, end jeg også havde regnet med. Og så også der, hvor der var plant før, rå gasbeton, der lagde jeg også lige net i, som der var et andet sted. Så er der lige lagt anden lags vådrumssikring her på gulvet. Det betyder jo egentlig, at i morgen så er der faktisk klar til at blive lagt fliser. Eller jeg kan male først. Så jeg må lige finde ud af, hvad der giver bedst mening at starte ud med. Så er det i gang med at få lagt fliser og få planlagt, hvordan vi gør. Der er vådrumssikret 2 gange, og det er tørret, så det er klart. Vi har de her betonagtige look fliser her, 60-60, som skal ud. Så lad os få planlagt, hvordan vi gør det. Og i forhold til planlægning af, hvordan fliserne skulle være, altså hvor de skulle ligge, jamen så fandt jeg egentlig bare midten af rummet og lavede et kryds i midten der med vatterpas og så videre. Og så tog jeg egentlig det som udgangspunkt. Men jeg fik nogle lidt træls endestykker, så jeg endte lige med at rykke det lidt til den ene og den anden side, for at det endte med at blive fint. Og det er egentlig første gang, at jeg lægger 60-60 fliser, og jeg synes faktisk, at det gik super fint. Jeg har lagt 20-60 ned i badeværelset, og jeg synes faktisk, at 60-60 er nemmere. Det går hurtigere. De er jo lidt større, så man skal jo ikke lægge lidt så mange fliser, så det er jo også en fordel. Så blev klokken 21.21. Det er en af mine længste arbejdsdage, jeg har haft sådan i en hverdag, men jeg har også nået en del. Jeg blev ikke færdig, men godt nok stadig tilfreds. Altså, fliserne de ser lidt sjove ud. Der er meget hvid i den på video, men sådan er det slet ikke i virkeligheden. De er meget mere grå hele vejen igennem og mere betonagtige. Men hold da, det ser satme godt ud, synes jeg. Det spiller gode endestykker herude. Så der mangler lige lidt. Det er ikke det helt vildt. I hvert fald 80% færdig, kan man sige. Det er søndag morgen. Og status er, at fliserne endte med at blive lagt sådan her i fredags. Så i dag, der tænker jeg, at vi skal have lavet så meget som muligt. Så planen er at få slivet væggene bare lige her og her. Der var lige nogle rettelser, der nemlig skulle laves her. Så grunder jeg nu alle væggene, der skal males.
Så er status, at der er blevet grundet overalt. Væggene, de har fået grunder over det hele. Så nu skal det jo tørre i de her 6 timers tid, før der kan males. Så nu er det sgu tid til at få lagt fliser. Lad os få dem lagt færdige, og så må jeg på en eller anden måde lave nogle sindssyge moves til at kunne få malet herover, mens fliserne tørrer her, så jeg bare kan få lavet mest muligt. Så nu må vi se, om det overhovedet kan lade sig gøre. Jeg må lige teste og se og lige finde ud af, hvad vi gør. Godt, jeg er kommet til den konklusion, at jeg kommer ikke til at kunne male fra de her fliser, der er lagt over på gulvet eller væggen her. Og herfra herover, altså det kommer ikke til at fungere. Så jeg går ind på værelset ved siden af, og så lægger jeg gulv derinde nu, så vidt som muligt, og lister og får lavet finish-arbejde og alt muligt herinde. Så vi har værelset her. Der er jo sådan som udgangspunkt rimelig klar til at bare gå i gang, få det her væk. Lagt de her måtter ud til gulvet, og så få det lagt på. Sådan, så er der støvsuget og gjort klar. Så skal vi lige have fjernet alt det her. Og så er det tid til at få lagt det her gulvunderlag, akustik, ned fra start af, og så bare gulv ovenpå. Ja, så var det jo egentlig bare på med gulvunderlaget. Og jeg synes faktisk, at det er et rimelig tilfredsstillende arbejde. Det går egentlig ret hurtigt, og man kan se, at der også sker noget jo. Så har vi lagt gulvunderlaget ned. Så er det egentlig tid til at få lagt gulv. Men først så går jeg lige ind i bryggerset her. Fordi at jeg gerne vil have lagt en fuge nu. I hjørnerne her. Og så videre. Og hjørnerne i vinduerne og dørene her. Eller i døren. Egentlig bare så det kan være tørt, når at, jeg skal få malet her i dag. Inden jeg lægger fliser. Ja, det tænker jeg sådan set er planen. Så lad os da få gjort det. Så er alle hjørnerne fuget, så de bare spiller. Og bare er helt lige. Så nu er det sgu egentlig bare tid til at få lagt gulv ind i et andet værelse nu jo. Der er sket en udfordring. Der er sket noget pis. Beklager rodet, men vi har lagt gulv herinde i stuen. Og jeg har lagt gulv herinde i det her værelse. Det var det første værelse, vi lavede. Og der er lagt 6 mm der til luft, og 6 mm der til luft. Men jeg havde jo ikke lige tænkt over, at de her streger selvfølgelig skulle passe sammen. Så jeg har så fundet ud af, at altså de her streger, hvis jeg lægger gulv herhen af igennem gangen, og så kører det nedad her, så kommer det ikke til at passe med stuen. Så jeg kommer til at gøre sådan, at det her gulv skal passe med stuen. Det her gulv må enten laves om, eller så laver jeg fliser herude i stedet for. Så er der ikke sådan... Altså, så bliver det jo ikke brudt. Altså, så behøver jeg ikke lave gulvet om der. Men nu ved jeg ikke, hvor omfattende det er. Der er ikke lavet gulvlister eller noget. Væggene skal males om. Det er jo noget lort. Så planen er nu, at jeg skal få gulvet herinde, altså linjerne i gulvet, til at passe med det her gulv. Så jeg må lige hente en læser, noget hvad der passer, og så må vi lige få styr på det. Så det kommer til at være fremtidssikret herinde. Så har vi fået lagt første blad, og det holder. Det holder med, at stregene kommer til at passe. Så lad os få smidt en timelapse op og få udført det her gulv. Ja, og hvis der er noget, der skulle være endnu mere tilfredsstillende end at lægge gulvunderlag, så er det jo selvfølgelig at lægge gulv. Her kan man jo virkelig bare se, når der sker noget, og det bliver bare bedre og bedre for hver grad, der kommer på. Så det er jo nok noget af det fedeste ved husrenoveringen. Det er sgu for lagt gulv. Så er der fandme lagt gulv færdig. Wow, en forskel. Det spiller godt nok da. Nu mangler der bare nogle lister jo. Men det er faktisk gået super godt, og det kan godt være, at det her endestykke ikke lige er det bredeste, men det gjorde godt nok, at det passede lige perfekt med radiatorrørene. Så der kommer bare en fin roset på. Ingen skæringer eller noget som helst, så det var virkelig heldigt. Og ja, fik lige døren af, så vi kunne få gulvet ind under. Altså, ja,
det gik sgu godt det her. Det er sgu godkendt. Så har vi lige fået lagt nogle flere fliser. 2 der, 2 der. Det tog lige lidt længere tid, end jeg har regnet med i dag. Så 3 dage kommer det nok til at tage alt og lægge fliser. Altså over 3 dage. Så er klokken 6 om morgenen, mandag. Og jeg tænkte lige, at jeg vil få malet første lag i dag på bryggerset. Bare lige for at få det gjort hurtigt og færdigt egentlig. Så vi er ude i rodeskuret, så lad os få fundet tingene og få lagt første lag en gang. Sådan der. Så er der sgu blevet malet de her fra morgenstunden af. Det første lag over det hele. Det tog godt nok lige lidt længere tid igen, end jeg havde regnet med. På grund af de her døre. Der er godt nok meget finesse arbejde, der skal laves der. Så det er jo sådan det er. Så er du i gang på arbejde nu. Så er klokken 2:15. Og det har været en kort arbejdsdag. Afspaceret lidt i morges og her nu. Så jeg simpelthen bare kan klø på med bryggerset her. Så i morges der fik vi jo første lag på væggen. Nu er det tid til anden lag. Og så må jeg prøve at se, om jeg på et par timer kan nå at male og få lagt de her fliser færdige. Det er nok lidt ambitiøst, men lad os prøve at se. Jamen, status er nu egentlig, at jeg har fået skåret alle fliserne, så at de egentlig er klar til at blive lagt, inklusive den der. Der er blevet malet anden gang, så det lysner virkelig også rummet op, så nu er det bare afslapning. Så er vi tilbage igen. Det er nu tid til at få lagt de sidste fliser her. Jeg har skåret dem alle sammen til. Det drejer sig om alt det her. Så er vi faktisk færdige med at få lagt det på gulvet. Ja, status er jo, at malingen er tørret. Det ser jo bare super godt ud. Altså, der er sgu ikke så meget at sige til det. Og så tænker jeg, at det er nok her, det giver mening at afslutte videoen. Jeg begynder at blive lidt bekymret faktisk, om der egentlig er fliser nok til at få lagt fliser rundt her også. Jeg burde have sådan talt det op sådan ret konservativt, men jeg har altså kun 3 store tilbage der. Og så en enkelt pakke. Nej. Yes, der er fandme 2. Jeg troede kun, der var en. Oh my god. Det er en gave. Så er jeg i hvert fald 100% sikker nu. Wow, okay, dejligt. Så er der i hvert fald også nok til lister. Hele vejen rundt også. Okay, pyha. Det er godt nyt. Jamen, lad os bare komme i gang med at få lagt de her fliser så. Bum, så blev vi færdige med alle fliserne. Det gik faktisk super fint og hurtigt. Det tog 3 dage. Så ikke vanvittigt slemt, og det er sådan 3 gange 3 timer, 3 gange 4 timer, jeg har brugt på det, så ikke fuld dag i hvert fald. Jeg havde lige lidt fliselim til års, så jeg kunne lige lægge 2 lister der, så det er jo også perfekt. Og jeg tænker, at det her, det er jo bare det perfekte sted at slutte videoen.
Jeg kan ikke huske, hvor meget vi har lavet, men jeg synes nok, at det er en del. Vi har malet, vi har lavet fliser, lagt gulv ind på et andet værelse. Det er de store ting, jeg husker. Rettet forskalling op herinde selvfølgelig også. Der er sikkert en masse andet, jeg ikke engang kan huske nu. Så det har virkelig været fedt i den her uge. Meget produktivt, så det er jo klasse. Så hvis I synes om den her video og om kanalen, så husk at subscribe og like den her video. Og ellers så ses vi jo næste gang. Så må vi i hvert fald finde ud af, om der er nok fliser til det her. Og ja, hvordan det kommer til at se ud med bryggersød, når det kommer hen og loft og så videre. Så vi ses derude.